Diablo. Hele Sydfyns Radio. Og på sådan en vidunderlig 2. maj som i dag, ja, der er jeg glad for, at det ikke kun er bøgen, der spirer, men også demokratiet. Nu har jeg nemlig fornøjelsen af at invitere en slags politiker i studiet, en meget ung en af slagsen, Thore Christiansen fra 7. klasse på Rantzaus Minde Skole. Godmorgen og velkommen til. Og grunden til, at jeg inviterer dig i studiet, det er, fordi du allerede nu i mere end 3 år har siddet i elevrådet. Lige nu er du næstformand, og vi skal tale om ikke bare elevrådet på Rantzaus Minde Skole, men jo altså også det her nye store fælles elevråd, der skal være. Men jeg vil gerne starte med at spørge, Thore, hvorfor sidder du i elevrådet? Altså, det tager en masse af din fritid. Ja, altså, jeg synes, at det er en god ting at kunne være i elevrådet, fordi man påvirker, hvordan skolen den ligesom kan udvikle sig, og man kan bidrage med mange ting. Og så skal jeg sige også velkommen til den anden gæst her ved bordet. Det er Mette Christensen, formand for udvalget for børn og unge i Svendborg Kommune. Okay. Og ja, du er jo, kan man sige, sådan en rigtig politiker, men er vel også startet, ligesom Thore, med at involvere dig i de lokale ting? Jamen, helt sikkert. Altså, jeg har også været involveret, også som forældre, og det er jo egentlig det, der fik mig ind i politik. Hvor jeg jo også fandt ud af, at hvis man involverede sig i nogle ting, så kunne man rent faktisk også få indflydelse og påvirke nogle ting og gøre en forskel, også på vegne af andre. Så, Vi skal tale meget mere om det nye fælles elevråd og det arbejde, der står foran dig og dine kolleger, Thore. Men først med det, altså I sidder jo i kommunen i altså udvalget for børn og unge, og der er en masse ting at se til. Og I er jo voksne, og I har jo fagfolk på sagen og sådan noget. Kunne I ikke bare ordne det selv? Altså, hvorfor skal I, hvad skal I bruge de unge til? Jamen, altså, vi synes jo, det er vigtigt at få elevinddragelse på den politiske dagsorden. Jeg har i 2 omgange mødtes med elevrådsrepræsentanterne på tværs af alle skoler, og jeg kan jo mærke, hvilken energi, der opstår, når de mødes på tværs, og det synes jeg, at vi skulle have noget mere af. Og derfor så tog udvalget for børn og unge på inspirationstur her sidste år i efteråret, hvor vi var en tur i Randers og i Odense og blev inspireret. Og på baggrund af det, så tog vi det op på forældrebestyrelsesmøde, på et dialogmøde, hvor vi også havde inviteret de 3 elevrådsrepræsentanter fra Rantzaus Minde Skole, blandt andet Thore var med os, hvor de også gav deres input til, hvordan de kunne se, at vi sammen kunne udvikle det, der hedder elevinddragelse på skolerne. Fordi det er jo ikke, fordi der ikke foregår elevinddragelse ude på den enkelte skole, fordi vi har jo de her elevråd, og det fungerer jo i bedste velgående. Men det, der er det nye i det, det er, at vi nu samler alle elevrådsrepræsentanter. Så de mødes i et årshjul, der hedder 6 gange om året, hvoraf de 2 af gangene, der mødes de med det politiske udvalg. Og på den måde får vi jo skabt den her direkte dialog mellem eleverne og det politiske niveau. Og det er sådan set egentlig det, der er formålet. Og det er jo, hele folkeskolen er jo eleverne, det handler om. Og når vi hver dag arbejder hårdt på ude på skolerne at skabe læring og trivsel og dannelse, så er det jo for elevernes skyld, at vi gør det. Så hvorfor skal vi ikke også have eleverne med ind i det arbejde? Hvordan har det så været at mødes med alle de her voksne mennesker? Har det ikke også været kedeligt nogle gange? Ja, altså, jeg ved ikke, det har ikke rigtig været kedeligt, men altså, jeg synes, det har været rigtig spændende. Ja. Fordi at alt det, vi i hverdagen sådan går og møder, det ser vi ligesom fra deres synspunkt. Ja. Så at alt det, de bestemmer for at vores hverdag skal foregå sådan, det får vi ligesom indblik i, hvad de synes. Og er det også det handler om, måske når man sidder i sådan et fælles elevråd, måske man begynder sådan at forstå helheden, at man ikke bare lige kigger på sin egen lille skole, men man ser sådan det større billede? Ja, altså, og man kan hjælpe hinanden på en anden måde, end hvis man sidder på sin egen skole. Man kan, hvis der er en, der kommer op til det der møde, og så siger, vi har et problem på det, vores skole har en måde, vi kan løse det på, og så kan de andre, altså skoler, så komme og sige, vi har lige løsningen. Og det synes jeg er en god ting at have. Jeg besøger her i studiet af Thore Christiansen, der går i 7. klasse på Rantzaus Minde Skole og er næstformand i elevrådet der, og formanden for udvalget for børn og unge i Svendborg Kommune, Mette Christensen. Og lige om lidt skal vi tale lidt videre om det her med, at hvordan fælles elevrådet skal arbejde, men så også det her spændende med, at det jo ikke som dengang jeg var aktiv i skolepolitik, at man sad og snakkede om sådan inden for rammerne af skolens budget. Det handler om, at I får en tråd direkte igennem til dem, der beslutter, hvor mange penge der er på skolernes budget. Det synes jeg er rigtig spændende. Det skal vi tale mere om lige om lidt. Men først altså, Bro, der er på vej til Højbøge Open Air. Det er ikke nu på lørdag, men næste lørdag, der bliver gang i den på Højbøge Stadion. Blandt andet med den her Annette Nede. Godmorgen. Det var Annette, hun var med.
Og sådan lyder altså den nye for Bro Annette nede. Jeg ved ikke, om det er officielt eller ej, men det er faktisk Basim, der har skrevet den her sang. Altså, kan du huske Basim, der vandt Melodi Grand Prix for et par år siden? Det er ham, der har lavet den her, Annette nede. Nå, nu er klokken blevet 17 minutter over 8. Jeg har fortsat besøg i studiet af Thor Christiansen, der går i 7. klasse på Rantzaus Menig Skole. Der sidder du også i elevrådet lige nu som næstformand, ikke? Jo. Og så Mette Christensen, der er formand for udvalget for børn og unge i Svendborg Kommune. Og det vi taler om er altså det her nye fælles elevråd, hvor repræsentanter fra de forskellige elevråd rundt omkring i Svendborg og på Svendborg Skoler, de nu samles i sådan et stort fælles elevråd. Og det fører jo en masse ting med sig, blandt andet jo muligheden for at lære hinanden. Du sagde før, vi lige hørte bro, der sagde du, Thor, det her med, at hvis der også er nogle ting, som man har været god til at løse på nogle skoler, så kan de andre skoler måske lære af det. Mm-hmm. Jeg ved for eksempel, at der har været sådan, man har kigget en del på Nymarkskolen i forbindelse med det her madprojekt Loma. Og det er vel noget, man har kunne tage som inspiration, ikke? Jo, altså det er jo så en af de situationer, hvor man så kunne lære af de andre skoler. Man kan på en måde sige, at man stjæler lidt fra andre skoler og bruger det på sin egen. Mm. Men det er på en god måde, sådan, så alle kan få den bedste skole. Ja, man deler det, fordi det går jo ikke ud over Nymarkskolen, at de andre skoler også for. Ja, I er faktisk så langt, så I vil indrette køkkenet og så videre, ikke? Ja, altså vi har i hvert fald besluttet, at i det omfang, vi har mulighed for det, så opretter vi mindre Loma-køkkener også rundt omkring på andre skoler, og der kører i forvejen pilotprojekter, Loma-projekter på tre andre skoler i kommunen. Så det arbejder vi videre med. Ja. Planen med det nye elevråd er jo altså, at det skal fungere sådan, at man sådan 6 gange om året har man møder. 2 af gangene, der er det jo altså også med politikere, altså mulighed for at tale med politikere. Jeg ved, du har jo allerede nu sådan haft de første ting. Hvordan er det at tale med de der politikere, Thor? Kan man forstå, hvad de siger, eller snakker de bare helt vildt meget? Altså, man kan godt forstå, hvad de siger, men altså, jeg synes, at det er dejligt at se det, også for politikernes side. Ja. Altså ligesom få indblik i, hvad de mener om det, og ikke bare, hvad vi elever og så vores lærere mener. Der følger jo også nogle penge med det her projekt, men inden da skal de sige, at I jo har besluttet for at hjælpe processen godt i gang, at afsætte timer til en koordinator, altså en, der kan hjælpe de unge med, fordi jeg spurgte her, at Mosin Kødder siger, hvordan skal det så fungere, er der sådan en formand, eller hvordan? Og det er jo op til jer, der skal sidde i det her fælleselevråd og konstituere og finde ud af, jamen, hvordan skal det være for fremtiden, hvordan skal det fungere? Det er jo et vildt spændende proces at gå i gang med. Jamen, det er fuldstændig rigtigt. Vi har afsat ekstra midler til, eller ressourcer til, og vi kan udpege en koordinator, som ligesom skal være bindeled mellem eleverne og det politiske niveau og forvaltningen. Og de møder, der så skal være, den dagsorden, den skal jo sættes af eleverne selv. Altså, det er jo ikke os eller forvaltningen, der skal sætte den dagsorden. Det er jo eleverne, som skal beslutte, hvad er det, de gerne vil drøfte, hvad er det, der er vigtigt for dem lige nu, og hvad er det, der er aktuelt. Og det er jo det, de informationer, vi har brug for at vide. Og så er en del af det her projekt jo også at uddanne unge mennesker i demokrati. Og en del af den proces, det er jo at vælge til, men jo desværre også at måtte vælge fra. Og der er jo ikke råd til alt, altid. I får 10.000 kroner per år til at disponere over. Og selvom 10.000 måske kan lyde meget, hvis man får 300 i lommepenge, så er det jo altså også alt en begrænset sum. Har allerede nu, Thor, sådan i kredsen gjort jer tanker om, hvad er det, I gerne vil arbejde med? Nej, altså ikke pengemæssigt. Men vi har tænkt over, altså, hvad de her møder kommer til at handle om. Altså hvad der kommer til at foregå. Og jeg tænker, at vi kan, altså, vi kan løse hinandens problemer, som jeg har sagt. At altså, vi kan oplyse hinanden om, hvad de andre skoler så bruger, som jeg siger, vi kan stjæle for dem. Og det så kan, altså det kan bruges som fælles arrangementer. Man kan binde skoler sammen. Og for eksempel, jeg ved, at jeg kommer fra 6. klasse på Vestre Skole, og så skal jeg ud på Rantzaus Menig Skole. Hvis de to klasser ligesom, eller skoler mødes, og har en fælles idrætsdag eller noget, så lærer man hinanden meget bedre at kende. Og det er sådan noget, jeg tænker, at pengene måske kan bruges på. Så er det måske også noget, hvor man simpelthen binder skolerne tættere sammen, og det vil sige, at man, fordi sådan er det jo det, man har jo sjældent en masse venner fra en anden skole, man har dem fra sin egen skole, så vi måske også får styrket det her med, at på tværs af skoler, der begynder man at snakke noget mere sammen. Ja, altså man får et meget bedre fællesskab. Og hvis der er mange, der er fælles om ens, altså ens sag, lad os sige, at altså alle sammen, de mener noget, så bliver det hørt meget mere for politikere og
folk, der skal tage stilling til det. Og det er jo faktisk det sidste, vi skal tale om, fordi at det her, det er jo altså også startskuddet på en ny æra i Svendborg politik, hvor de unge bliver hørt fremover, for ideen er jo altså også, at når der skal være, altså, når man skal have høringer, så skal man jo også have jeres høringssvar med. Det skal vi tale lidt mere om lige om lidt. Men først lige Flake her med Pregnant, så er klokken blevet 22 minutter over 8. Godmorgen. Det var Flake her med Pregnant. Jeg har fortsat besøg her i studiet af Tore Christiansen, der er fra 7. klasse og elevråd på Rensårs Minde Skole. Godmorgen. Og så er jo altså også Mette Christensen, formand for udvalget for børn, unge og Svendborg i Svendborg Kommune. Og det vi taler om er det her nye fælleselevråd, hvor alle skolerne i Svendborg jo altså har repræsentanter med. Og jamen, I får 10.000 kroner jo hvert år til at disponere over og gøre med, som I finder bedst. Og hvad skal man så bruge dem til? Jamen, ved, en af de ting, I taler om, det er det med, at få mere viden om, hvad det egentlig er, de unge på skolerne vil. I vil lave sådan nogle spørgeundersøgelser, ikke? Jo, altså, de der spørgeundersøgelser, som vi har tænkt os at lave, jeg håber, vi kan lave, de kan bruges til mange ting. De kan bruges til, altså, vi kan sende ud, vi har en idé, vi vil gerne gøre det her, så kan vi sende dem ud. Hvor mange vil faktisk gerne gøre det her, eller er det kun os få personer, der gerne vil? Og så er ideen jo altså også, at det her nye fælles elevråd, det skal bruges som partner, der skal, når folk skal høres. Der skal høringssvar. Ja, altså, når vi har konkrete sager på den politiske dagsorden, så har vi jo vores høringsparter. Det er jo blandt andet forældrebestyrelserne og andre interessenter, som har interesse i det, kan man sige. Ikke? Og her er det jo vigtigt, at vi så også hører eleverne. Så det er jo også noget af det, som vi skal have rullet ud, at vi får eleverne med som høringspart i nogle af de ting, som i hvert fald er relevante for og høre eleverne i. Og der sker en masse spændende. Lige nu er der mange, ved jeg, af de ældre elever, der skal gøre klar til de skriftlige eksamener, så de kan ikke komme med, så det er i stedet for, så er det altså elevrådet fra Rensårs Minde Skole, der i aften, I tager til Bruxelles, ikke? Ja, der kommer også flere med fra andre skoler, ja. Men det bliver jo så ikke 9. klasserne, så på vores skole personligt, der bliver det 7. klasserne. Ja. Og de andre bliver den 9. klasse. Så mens nogen sidder og svider over eksamen, så skal du se på selv. I skal være der i en del dage, ikke? Ja, altså vi skal være fra i dag, tirsdag, til på fredag. Ja. Og hvad er det, I skal til Bruxelles at lave? Vi skal ind og se EU-parlamentet, og vi skal høre et lille foredrag med Morten Messerschmidt, og vi skal ind i NATO og se noget der. Så det er en meget, altså meget spændende tur, hvor vi skal opleve meget. Men det lyder også som sådan et meget kompakt program, hvor man virkelig får valuta for pengene. Tore, jeg er simpelthen så glad for, at du fik mulighed for at komme med her til morgen. Tak skal du have, fordi du kom. Tak for, at jeg måtte komme. Og Mette, jeg synes, det er rigtig spændende det her, og jo altså også altså noget, der bærer i retning af at uddanne de unge, altså ikke bare for lysproblemer, men også uddanne dem i det demokratiske system. Jamen, det er lige præcis det, det også handler om, altså at vi får de unge involveret i de demokratiske processer, og egentlig får dem gjort bevidst om, hvor meget indflydelse de egentlig har, og de kan være med til at gøre en forskel. Og vi oplever jo, at det kan være svært at rekruttere de unge mennesker til de her unge råd og andre fora, vi har, hvor vi involverer de unge. Så derfor så er det jo mit håb, at vi med det her, hvor vi får sat ekstra fokus på elevinddragelse, kan være med til at, hvad skal man sige, opdrage børnene og de unge til at tage aktiv del i de her demokratiske processer, der er. Og den besked er hermed givet videre. Tusind tak for besøget. Og held og lykke med både fælleselevrådet og jo altså turen til Bruxelles. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.